Jeg vil nu vise jer, hvordan man installerer Webmin på Ubuntu-serveren, som jeg installerede i en tidligere video. Men inden jeg gør det, så vil jeg hente et lille program, der hedder Putty. Og det er sådan et lille program, man kan connecte til serveren med mig i hvert fald, fordi jeg skriver ikke så hurtigt, som nogen gør på en computer i hvert fald. Og jeg kan godt finde ud af at skrive på den, men jeg har ikke de lange strenge der. Så jeg vil vise jer, hvordan man henter den, og jeg har startet en Windows XP her. Bare en gammel en her, og så gå ind, og så gå ind på Google, og så skriv Putty. Det har jeg faktisk skrevet lige der. P-U-T-T-Y. Og så kommer den lige her, Putty Download Page. Og så scroller jeg ned på siden, og så tager jeg bare den øverste af dem her. Man kan også tage nogle af de andre, og der er nogle af dem, der skal installeres og så videre, men lige netop den her, det behøves man ikke engang installere. Så jeg henter bare den lille Putty exe-fil ned her. Så går vi lige ind i hentede filer her. Og så ligger den her. For det måske er lidt nemmere at se. Så kopierer jeg lige en ud på skrivebordet. Dobbeltklikker på den. Sørger selvfølgelig for, at Ubuntu-serveren er startet op. Og vi skal lige se, hvad IP-nummer den har. Så jeg er nødt til lige at gå over på den her. Jeg logger lige ind, og mit brugernummer så er Thomas. Adgangskode 1, 2, 3, 4, 5. Det var det, jeg oprettede den til. Så skriver vi IFCONFIG. Og så fortæller den, at IP-nummeret det var står ETH0. Der står der link. Og i nummer 2 linje iNet, så står der en adresse der. Og det er 10.0.1.123. Det er så den her server har i mit test. Hvad var det nu, jeg sagde? Nu kan jeg ikke huske, hvad nummeret var. Var det 123? 123. I mit lille testmiljø her. Så trykker jeg åben. Og så kommer den og siger, om jeg vil tage imod den nøgle, den får fra serveren af, og det siger vi ja tak til. Og så kan jeg logge ind. Jeg logger ind som Thomas, og min kode var 1, 2, 3, 4, 5. Og så er jeg logget ind. Jeg skifter til root. Det gør jeg ved at sige sudo-i. Og nu kan I se, at der står, jeg skal skrive password. Jeg holder lige en tand for hurtigt ude her. Sådan der. Nu kan I se, at der står root på Ubuntu-serveren. Og Ubuntu-serveren har jeg jo kaldt selve serveren her, ikke? Jeg ved ikke, herover der det er selve serveren, den fysiske server. Og den behøver vi sådan set slet ikke at kigge på, fordi at vi nu styrer den herfra det her lille program, der hedder Putty, som jeg har lagt der blandt andet. Jeg pauser lige et øjeblik. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg rent faktisk går direkte ind til at hente Webmin. Og det gør jeg fra www.webmin.com. Herinde, det er dem, der har lavet Webmin, og den er gratis. Der trykker man download, og så går jeg ned over i venstre side, står der install on Debian. Og herover der så jeg en video, der var en, der havde lavet om, hvordan han installerede den, og det fungerer faktisk rigtig godt på den måde her. Jeg ruller ned, og så står der jo hernede på den her, der hedder apt. Og der står lige et par enkelte linjer, og nu er nemlig det så smart med Putty, fordi at jeg kan gå ind og kopiere teksterne. Først så skal jeg ind og edit den her fil. Det står lidt småt her, men man kan simpelthen kopiere direkte fra. Markere den, så jeg kopierer. Går over i Putty, og så skriver jeg nano, mellemrum, og så højre klikker jeg, og så indsætter den tekst, som jeg kopierede her. Ret simpelt. Trykker enter.
Nu har den startet Nano op, som er en lille tekstprogram, der er i Linux, eller i Ubuntu. Jeg tror faktisk, det er Linux i det hele taget, det ligger, men jeg skal ikke komme mig klog på det. Nu er jeg gået ned i bunden, så man bare scroller med pilene. Og så markerer jeg igen de to linjer her. Den står som om, at det er 3, men det er altså 2 linjer. De to her. Og så højreklikker jeg og siger, tjekker jeg videre der. Højreklikker og siger kopier. Så går jeg over her i det Putio-vindue igen, men det er inde i det der lille nano-tekstprogram. Højreklikker, og så sætter den dem ind. Jeg skal lige tjekke, at der ikke er noget mellemrum imellem her. Så trykker jeg Ctrl-knappen ned og X. Så kommer den og spørger, om jeg vil gemme det. Og der trykker jeg så, nu står det på dansk, og så siger jeg J for ja. Hvis det er engelsk, så er det Y for ja, eller for yes. Så spørger den om, hvad den skal hedde, om den skal gemme den i den fil, som I kan se her. Og det var den, vi også åbner, så siger jeg bare Enter, fordi det skal den. Nu har den gemt de 2 linjer, eller 2 linjer er det, men 3 linjer, som man ser her, i den fil. Den fil, den gør, at når Ubuntu skal gå ind og hente programmet om lidt, så går den ind og kigger i de filer her, fordi de er tilføjet ind i pakkeprogrammet, eller man kalder det pakkefil i Ubuntu. Men nu går jeg så ned her, og så siger jeg igen kopiere. Og så højreklikker jeg her, så kopierer den det over. Det er nemlig meget hurtigere end at sidde og skrive det i nogle af de lange linjer i hvert fald. Så går jeg ned til det næste her. Igen højreklikker, kopier. Og den henter en nøgle på den måde, og så Enter. Og den har så hentet her, og så skal vi lige den næste linje. Kopier. I kan nok se, at det er noget nemmere her, end at skulle sidde og skrive en hel masse. Især når man ikke har begreb om, hvordan man sidder og laver stort set for mit vedkommende. Så højreklikker. Og så siger jeg opgave. Og her der går den ind og tjekker installationspakkeprogrammerne, eller hvor meget der på nettet. Og den får bare lov til at køre færdig, det er den nu. For at man bedre skal kunne se, hvad der sker på vinduet, så kan man skrive CLEAN. Hvad var jeg så jeg lavede der? Det var der, tror jeg. Nå, det er clear. C-L-E-A-R. Sådan. C-L-E-A-R, altså clear. Så fjerner den alt, hvad der står på vinduet her. Så markerer jeg den sidste linje, vi har taget opdaten. Højreklikker, siger kopi. Og den henter så, eller indsætter altså en højreklikker inde i ruden her, ligesom de andre gange, så sætter den linjen ind. Så tror jeg Enter. Og nu går den i gang med at hente og så videre. Jeg skal lige sige ja til, at den skal installere den. Det er bare J for ja, fordi det er på dansk, eller så Y, og så Enter. Så går den selv i gang med at hente de pakker ned, den skal bruge for at installere WebMin. Og installere den selvfølgelig. Og det tager lidt tid, så jeg vil pause videoen, indtil den kommer og spørger efter noget næste gang. Og så skal I bare se. Så er den færdig med at installere. Som I kan se, så kan man gå ind på og finde webserveren her på adressen her. Men man kan ikke logge ind endnu, fordi der er faktisk en ting, der driller. Se, hvis jeg prøver at gå ind her og skrive. Nu ved vi jo så, at den har nummer 123. Eller ved jeg jo, hvad IP'en var, fordi det er den samme IP, som jeg brugte til at connecte her med Putio. Men når jeg så gør det, så kommer man her og ser sådan ud. Så kommer man med advarsel om, at certifikatet ikke er i orden. Man kan åbne en Internet Explorer, så I kan se det også. Det er en gammel version af Internet Explorer. Men så kan I se, hvordan det ser ud, hvis det er en gammel Explorer. Det ser sådan ud. I det her tilfælde, der er det bare det sikkerhedscertifikat, som Ubuntu, altså WebMin har installeret på Ubuntu-serveren. Der er ikke nogen, altså jeg har ikke betalt for, at nogle af de store sikkerhedsselskaber godkender det.
Og derfor vil det så sige, at det ikke er et sikkert certifikat, men det er det, fordi det er mit eget, kan man sige. Altså, det er bare, kan ikke godkendes ud i byen, om jeg så må sige, fordi man ikke har betalt for det. Men selve krypteringen, der er i det, fungerer fuldstændig som det skal. Hvis man sidder med og kommer ind på en side, hvor det ser sådan her ud, en af de to steder, hvor den kommer og siger, at sikkerhedscertifikatet ikke er i orden. Og det er en side, hvor du skal indtaste bankoplysninger, eller købe noget, eller et eller andet, så skal du nok ikke gøre det, for at sige det mildt, fordi så er det ikke et sikkert certifikat. Men for sådan nogle ting, der ikke er strengt hemmelige, eller fortrolige, eller et eller andet, og dog købet af din egen server, så skulle der ikke være noget i det, kan man sige. Men det man gør her i Firefox, jeg tror jeg er indforstået med risikoen, og så siger jeg tilføj undtagelse, og så kommer den op, og så igen, man kan se, så længe at du ved, at det er din egen server, og det er det i det her tilfælde, som er min server, og så siger jeg hent certifikater, og bekræft undtagelsen. Så kommer jeg ind, og som I kan se, så står der HTTPS, og det er simpelthen krypteringen. Og det er det certifikat, så den siger det samme med at gøre, hvis jeg går over her. Og så jeg fortsætter, selvom det ikke er anbefalet, men i det tilfælde er der ikke noget, det er kun for fremmede server af. Nå, her så siger vi så root, og så taster du din adgangskode ind. Jeg havde 1, 2, 3, 4, 5, og det vil ikke virke, fordi der er nemlig en lille fejl, vi skal rette, som jeg har lavet et link, så vi kan se, hvad man gør. Så enter, om den skal huske det kan vi godt sige, at det er i det her tilfælde, men det er lige meget, men det ved den ikke. Og det kan jeg så sige, hvordan man retter meget hurtigt. Jeg har skrevet et lille link ind her, og det er et link, som jeg fandt på en video, som havde fundet det i et forum om, hvordan man nemt rettede root-kodeordet i Webmin, så man kan logge ind, fordi når man har installeret det, så vil det ikke sådan lige, som man gerne vil. Så jeg markerer det bare her. Kodeordet kopierer jeg ikke ind, fordi der skal man jo selv skrive, hvad man gerne vil have, det skal være. Jeg siger her, der siger markerer jeg det, og så siger jeg kopier. Og så går jeg tilbage til min server her, eller Windows XP'en her. Der, og så højre klikker jeg. Og eftersom jeg er logget ind som root, så behøver jeg ikke at skrive sudo her. Og så skal jeg skrive, hvad jeg nu synes kodeordet skal være, og det er jo i det her tilfælde 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så tror jeg enter. Og så skriver den også, at passwordet er blevet opdateret. Så det er fint. Så nu kan jeg så markere her, og skrive 1, 2, 3, 4, 5. Enter. Og det virkede bare ikke. 1, 2, 3, 4, 5. Det var bedre. Og sådan ser Webmin ud. Nu er Webmin installeret, og det er jo ikke så skidt, og den har jo de sidste nye pakker med. Den kommer også at sige, at der er opdateringer til Linux blandt andet, eller til Ubuntu'en. Og jeg kan godt lige vise jer, at man kan gå ind og tage dem her. Og de er alle sammen ikke så. Update selected package, og man kan også slå over Webmin over til dansk. Der er dansk sprog i os, så install now. Og det vil jeg vise i en af de næste videoer her, hvordan man installerer, eller får Webmin til at installere Apache og MySQL server og hvad det hedder, FTP server, som nogle af tingene. Så jeg håber, I fik noget ud af det. Den her, den står bare opdateret, den klarer det selv. Jeg kan se, den bliver længere og længere, den her. Det tager lige lidt tid, så jeg pauser lige, indtil den er færdig med at hente opdateringer og installere. Jeg tror, det var ikke 46 opdateringer eller noget der retning. Så er den færdig med at opdatere. Hvis man ruller helt ned, kan man også se, at der står, at den har kørt 46 pakker ind med succes. Og jeg kan også se, at den kører ikke herop mere. Den siden er fuldført, som den plejer at skrive. Ja, det var sådan set det i den her video. Den er installeret. Så trykker jeg på systeminformation, så kan man komme tilbage her og se, hvordan det hele ser ud. Og den skriver også, at alle pakkerne er up to date.